Hej, det er Fireworks-Junkie.dk her. Så har jeg lige været i Harald Nyborg her i dag og købt lidt raketsortiment her. Først starter med mit festbomber raketsortiment her med 10 raketter. Nu skal jeg ikke lige kloge mig i det. Jeg tror det er 2,5 tommer, de to her, og 2 tommer og 1,5 tommer, tror jeg. Ja, jeg kan lige starte med de små, hvor meget der er i dem. Der er 27,8 gram krudt i de små. I de mellem der er 36,5 gram krudt i. Og i store festbrag der er 68 gram krudt i. Så købte jeg sådan 2 pakker Stevns Klint raketsortiment her med 1,5 tommer. Der er mange forskellige der er 8 forskellige raketter her, og 12 i en pakke. Den får du til 79,5, tror jeg det er, 80 kroner cirka, og den her 120. I de her raketter der er 27,8 gram krudt i hver. Ja, YouTube, det var det jeg havde at sige her i dag. Der vil komme flere videoer her i løbet af sidste dag her til nytår. Vi ses.